og velkommen tilbage til Rodes Julecamp, hvor vi hjælper dig med juleønsker, du ikke vidste, du havde. I dag skal vi kigge nærmere på den her, som jeg lovede jer sidste gang. Det er vores nye Night Vision fra Swiss Arms. Og hvad er et Night Vision egentlig? Et Night Vision er ligesom en kikkert. Den her model er godt nok uden forstørrelse, men den er der set om natten. Det gør den via nogle lysforstærkende sensorer indeni, og via en meget, meget skarp IR-lygte, der sidder indeni. IR står for infrarød. Det vil sige et lys, som dit menneskelige øjne ikke kan se, men som den her kan se. Det vil sige, at på en bælmørk nat kan du se, som var det dag. Nu tænker du sikkert, fuck, det lyder dyrt. Nej. I anledning af julen har vi sat den her ned til sølle 1.500 kroner. 1.500 kroner. Og det er din. Nå, men du vil jo gerne se den virke, så jeg giver den lige videre til vores kameramand. Eller lad være. Chefen kigger med. Og så slukker vi lige lyset. Så bliver der sgu mørkt. Jeg kan ikke se en skid, men det håber jeg, I kan. Jeg får lige vores kameramand til at panorere en gang rundt, så I kan se, hvor godt det virker. Det var alt for i dag. Se flere videoer fra Rodes Julecamp online på Facebook eller YouTube.